har man en dyr båd eller bil, eller hvad det nu er, sejlbåd eller motorbåd, ja, så er det altså rart at få en alarm i. Og meget andet, hvad der hører til en alarm. Og Claus, du står med en her, bare for at vise, fordi der er jo mange forskellige typer, men noget af det, man kan se på den her åben hus, de her åben husdage, det er selvfølgelig alt, hvad der er udstyr. Yep. Og sådan en alarm som denne her, det er jo ikke bare det, at man går hen og siger, der kommer en hyldetone, eller der kommer noget blink eller et eller andet, men den har meget mere indbygget i sig. Det er rigtigt, ja. Alarmen er lavet sådan, at når man aktiverer den via fjernbetjening, så blinker den på, lanternerne, og så er det... Når man går for båden, så kan man se, at nu har man tændt den. Nu har man tændt den. Ja. Samtidig med er der en kraftig blå diode, som blev monteret i forruden af den, så man tydeligt kan se, når man går forbi båden, at der er alarmen til. Der er alarm i, ja. Og det vil sige, hvis man så kommer ind, hvis der kommer en tyv ind, og lukker en dør op, eller et vindue op, eller starter nøglen, eller et eller andet. Så går alarmen. Så går alarmen. Så går alarmen, ja. Kan du ikke lige se, prøv lige at tænde den, og så... Jeg aktiverer den via fjernbetjening, som man får med til den. Ja. Så lyser en kraftig blå. Ja. Da jeg aktiverer den, der blinker den også på lanterner hernede. Og så kommer jeg ind og skal stjæle noget. Ja, så går man... Sæt mig ned i et sæde, eller hvad? Ja, det illustrerer dørkontakter. Ja, eller lige. Hvor den er lige ved at aktivere alarmen, der går cirka 15 sekunder. Nå, så når den stopper med at blinke, eller når den blinker? Så er alarmen aktiv, der går cirka 15 sekunder, og det gør den nu. Godt. Så går jeg ind og går ind ad en dør. Og så aktiverer du en af kontakterne hernede. Og så lukker jeg igen? Ja. Godt. Det er nok lige, hvis vi prøver sådan her. Godt, du må huske at slukke den lige med det samme. Jeg skal nok slukke den igen her, når vi lige får den til at... Hold da op. Så kan man høre i havnen, at der er noget, der ikke er rigtigt. Der er en, der går ind i alarmen. Og det er lige meget, hvor stor havnen er, så hører man det. Så hører man det, ja. Men altså sådan et grundsæt, der siger, alarmen kører. Ja. Er det dyrt, eller hvad? Nej. Sådan en komplet alarm som den her, vi ser her, 2500 kroner i udsalg, inklusive moms. Og den kan man så bruge i biler, båd og overalt? Overalt, ja. Men hvad nu, hvis man for eksempel gerne vil se, at hvor båden sejler hen, eller bilen sejler hen? Så kobler man den sammen med en sporingssystem, som hedder en tracker. Og det har man haft lang tid med det her, ja. Men den kobler man sammen med alarmen. Ja. Så når alarmen den går i båden, så får man en sms via boksen her på sin telefon, at der er noget galt i nede i båden. Og der vil jeg også lige sige, at har man lånt sin båd ud til sin søn eller en anden, og han har fået besked på, at han må ikke sejle mere end 20 knop, så kan man også se, hvor hurtigt den sejler. Se, hvor hurtigt den, og lave en speed warning, så hvis båden kommer over de 20 knop, så får man en sms også. Og der bliver stjålet rigtig mange både. Og hvad med hensyn til at finde dem igen? For der kan du sidde og følge den. Du kan sidde og følge den på en hjemmeside. Og kører de over grænsen, eller kører de ud i en skov, eller hvad? Hele Europa kan du spore den i. Jamen, hvad er det normale? Det er typisk over landegrænserne. Ja, og så må man jo tage dem, inden de kører over grænsen? Inden de tager over grænsen, ja. Men andre gange følger vi dem også, indtil de kommer det sted hen, hvor de dem, der nu gemmer dem. Og så der står måske mange andre biler? Der står mange andre ting, ja. Det er utroligt. Det er utroligt med kassen ting. Men udover det her med alarmen og det ene, og man kan følge den, så kan man også få noget, så man kan se, hvis der kommer for meget vand ind i båden, og ens lænsepumpe ikke lige virker. Ja, så der er lavet sådan en lille føler, som ser sådan her ud, som bliver monteret i båden. Så hvis der kommer vand, så går den op og aktiverer her, så får man en sms, hvis man har koblet den her på, samtidig med at alarmen den går på sin båd, så at andre på havnen kan se, der sker altså noget. Og så ved man, at det er... Ja, så kan man se, at det er vand, der kommer i båden her. Ja. Og du kan andre ting også med den. Jeg hørte, du kunne aktivere ting i din båd fra din telefon. Fra din telefon, ja. Med trackeren, som man monterer sammen med den store pakke her, der vil man også kunne starte sit fyr. Ja, for eksempel? Ja. Du kan tænde lyset på din båd. Så du giver bare besked? Med en sms. Ligesom man kan til et fyr i en bil, eller der kan du også på afstand starte og sådan noget. En sms til den her, så kører det. Altså, det er sådan nogle ting, man skal kigge på, for det er det, der er spændende.